Hej Emil. Hej Lars. Velkommen til Viby. Tak. Er du klar til at løbe i dag? Ja. Er du? Du lyder helt forpustet. Ja. Ja, jeg har løbet helt for fint. Ja. Jeg har... Den er til mig, faktisk. Men jeg har nogle sko til dig. Nej, er det rigtigt? Ja, og så har jeg nogle sko til mig. Og... Der ligner nogen, jeg kender dem. Ja, har du løbet i dem før? Ja, det har jeg faktisk. Ah, det er heldigt. Ja, men så til mig selv her nu, hvis man kan starte med sig selv. Det kan man jo nogle gange. Det må man godt. Ja, det er så en New Balance Supercomp Elite. New York City Edition. Jeg orker ikke sige hele navnet, for det er... Du glemmer lige 3-tal, gør du ikke? Ja, 3. Ja. Og fuel cell er også vigtigt at have med, ja. Minder de. Ja, det er jo superskoen fra New Balance. Ja. Det er maratonskoen. Det er den, altså, du kan jo sagtens løbe alt i den, i udgangspunktet. Og så har jeg taget Endorphin Pro 3 med til dig. Ja. Du var jo den heldige, som fik prøvet den. Ja. Fed sko. Ja. Og den føles bare, altså den føles sindssygt lækkert, når man får den på. Fordi den har det her Powerrun PB-skum, som bare er... Det føles blødt, men man kan også tydeligt mærke, at den gerne vil fremad. Ja, lige præcis. Og så i forhold til de tidligere modeller, så kan man også ret tydeligt mærke, at den sådan ligesom er blevet bredere nede i ydersålen. Så den har sådan en større landingsfase, som også bare umiddelbart føles rigtig rar, når man får den på. Lige præcis. Det føles også rigtig rart i den her sko. Det er en af de største overraskelser for min del. Ja. Jeg synes, den er helt vanvittigt lækker at have på. Den har også en ret blød skum, og så har den sådan en... Vi skal se her, så har den sådan en energy arc her, som gør, at det faktisk... Du ser altså selve carbonpladen. Du får lidt mere effekt af den, føles det ud som. Altså i hvert fald. Og du får ligesom en lidt blødere landing og et lidt kick. Den har, altså det ligner også, der sådan nærmest bare sidder en kæmpe trampolin der, fordi den har den der dybe kløft der imellem skummen. Lige præcis. Og så har den sådan en dejlig overdel, som jeg synes bare passer min fod rigtig godt. Ja, der er overdelen på den her, er sådan lidt mere tynd og minimal. Altså, ja. Og det gør bare, at den er super åndbar. Den sidder egentlig fint. Der er ikke, jeg har ikke haft nogen problemer med komforten i den. Ja. Det virker bare gjort alt, hvad de kunne for at spare vægt, ikke? Altså du kan se, de har skåret huller i pløsen. Ja, det virker lidt som, at det er ligesom det, som er lidt forskellen her også. Ja. At det er lidt mere vægt her, og her har de så minimalt altså gjort det lidt mere minimalt. Ja, det er måske den mest komfortable supersko, der findes, hvor det her, der har de gået lidt mere efter noget fart, noget push-off. Det skal vi lige teste ud i hvert fald. Vi skal ud og løbe. Lad os prøve. Ja. Lars. Ja. Hvordan føles det? Det er som jeg hopper næsten, så det er helt vanvittigt. Ja. Ja. Bouncy. Altså den er bare så behagelig at løbe, ikke? Ja. Og det er bouncy, og det føles ikke tungt. Nej. Det er jo det, som er. Det er nogle af de der bløde sko, der får man en som følelse af, at okay, nu kan jeg ikke mere, for jeg synker så langt ned i det. Ja. Og det synes jeg ikke, det her gør. Det skubber dig bare afsted. Ja, det gør det fuldstændig. Ja. Og apropos skubber afsted, det har jeg virkelig også i den her Pro 3. Jeg har virkelig lyst til at løbe fra dig lige nu, Lars. Ja. Jeg skal nok lade være. Ja, men jeg er glad for, at du holder tilbage. Ja, for den er sgu sjov. Ja. Den er nok ikke helt så blød som din. Nej. Men den har virkelig meget af det her pop. Den vil fremad. Ja, den kan altså sparke til, og det er fedt. Så det er to hurtige sko, det her. Ja. Det små lille differencen, måske det der lille smule vægtforskel. Ja. Og så en lille smule komfortforskel. Ja. Så en lidt blødere fornemmelse her, og en lidt lettere fornemmelse over steg. Ja, altså, det er jo begge to sko, som man kan bruge til alle sine hurtige træninger. Ja, lige præcis. Alle konkurrencer, 5 km, maraton, alt det imellem. Ja, lige præcis. Også længere, hvis du løber det. Ja, det er fantastisk. Bare altså, superlativerne, jeg har bare fantastisk stylvis, men ja, det er bare to vildt gode sko. Ja. Specielt til... Hurtig tur. Ja. Ja. Jamen, det er perfekt.